det der flag der, det fortæller mig, at der må være dykkere ude. Nå, men vi har altså operaen ligger derovre, og skuespilhuset ligger ude. Den kan vi desværre ikke se. Men hele det her kompleks er jo lidt et eventyr, en historie. Og som jeg siger, så tror jeg faktisk, at hos Andersen med den historie der prøvede at beskrive noget, han havde drømt, eller noget, han havde forestillet sig. Der har faktisk været rygter frem, og han var pædofili direkte. Så det er jo virkelig spændende. Det er sgu nok kloakken, der har udtalt eller sådan noget. Hey! Hvad er det? Det var jo en overraskelse. Nu skal I blive stående, fordi nu vil vi godt servere et lille glas for jer. Ja, men skål endnu en gang. Og tak fordi I vil besøge København. Det var helt supert, akkurat sånn som vi liker. Jeg kommer lige med mikrofonen. Den lille havfrua har fått en ny mening. Tak fordi du kalder mig havfrue.